Velkommen, siger Per Brug Jensen, og her studieverden Sten Landsø, til endnu en udsendelse om Martinus kosmologi i serien på 30 udsendelser, som jo kører i øjeblikket hver uge her på Radio Lotus. Vi skal i dag kaste os ud i et grundbegreb, som jo nok kan have vores interesse, eftersom hele vores liv afhænger af det, og det er det at opleve. Og det kan man jo synes er så grundlæggende et problem, så at man måske egentlig burde have kigget på det for længst. Men sandheden er den, at hvis vi skal forstå det set ud fra Martinus kosmologi, så skulle vi bruge nogle flere ingredienser, nogle flere brikker at flytte rundt med, nogle flere detaljer og lidt mere viden, for overhovedet at være i stand til at kunne prøve at placere det at opleve. Udenbart kan det synes ligegyldigt, vi oplever jo så den pot ude, og så er der vel egentlig ingen grund til at kaste ud en masse begreber om det. Men netop for at forstå evighed, for at forstå, hvordan at evighed kan hele tiden forny sig, eller vi kan forny evigheden, når man sådan kan sige, man også, ja, så må man ligesom prøve at kigge nærmere på det begreb, som har med evigheden at gøre, set ud fra specielt oplevelsens vinkel. Og det er jo som så vanligt Per Brug Jensen, der leder og guider os igennem Martinus kosmologi, i det han jo igennem sine samtaler med Martinus, og ikke mindst selvfølgelig det at skrive X-værkerne, som er et tidligere korrespondancekursus, som senere er blevet til en lærebog i 4 bind. Ja, der har han jo virkelig dykket ned i detaljer og endevendt tingene, og også kunne spørge Martinus som elev af ham. Og hvis vi nu skal sådan starte mere blødt og generelt, så kan vi jo sige, at det er jo egentlig pudsigt, at vi mennesker går rundt og oplever, uden nogensinde at spekulere på, hvordan man oplever. Altså, hvordan det går til, når man oplever? Ja. Ja, det er jo klart, men det skyldes jo, at det simpelthen sker så elegant, så vi føler ikke, det er forbundet med nogen som helst indsats eller anstrengelse. Altså, man skal bare lukke øjnene op, så ser man. Ja, lukke ørerne op og så videre. Men i virkeligheden, så er det et af de allerstørste mirakler, der overhovedet findes. Det er livets oplevelse, hvis man begynder at undersøge det nærmere. Og det er da også sådan, at selv den meget avancerede naturvidenskab er ikke i stand til at forklare, hvad oplevelse egentlig er for noget. Man må nøjes med at tage den til efterretning og konstatere, at den finder sted, og at den er afhængig af nogle organer og mekanismer. Men hvordan, hvad den egentlig er i sig selv, og hvordan den dybest set bliver til, det ved man ikke. Og det, der mener jeg så til gengæld, at Martinus kommer ind i billedet som en meget interessant kilde for oplysninger over det spørgsmål. Og han gør jeg først og fremmest opmærksom på, at oplevelsen, det er noget, det enkelte væsen skaber hele tiden igennem en meget, meget kompliceret proces i virkeligheden, men som er så automatiseret, at vi overhovedet ikke behøver at tænke på, hvordan det går til. Samtidig gør han opmærksom på, at oplevelsen, det er det allervigtigste i hele tilværelsen for individet. Der er jo mange mennesker, der spørger, hvad meningen er med livet, og når Martinus blev stillet det spørgsmål, så svarede han konsekvent, det er, at det skal opleves. Færdigt arbejde. Det er meningen med livet, at det skal opleves, og hele det levende væsen er indrettet med det formål for øje at kunne opleve. Og han definerer jo direkte det levende væsen som et noget, der kan og vil opleve. Og når han siger et noget, altså dette ubestemte et noget, så er det fordi, det er en definition, der gælder overalt i universet, uanset hvordan livet det tager sig ud. Om det er mennesker, dyr, planter, mikrober, eller galakser, og atomer og mystiske væsener, vi ikke kender. Mystiske væsener, vi ikke kender, og guddommen selv, så er meningen med livet, at det skal opleves. Og derfor så er det levende væsen, som sagt, indrettet med det formål for øje. En redegørelse for, hvad oplevelsen i sig selv er for noget, indebærer egentlig nødvendigheden af, at man taler lidt nærmere om, hvordan det levende væsen dybest set er opbygget og konstitueret. Det er muligt, vi skal nærmere ind på det senere. Men en ting, som man ikke kan undgå at tale om i den forbindelse, det er det fænomen i os selv, vi kalder jeget. Vi ved jo, hvilken rolle jeget spiller for os, nemlig som det noget, der ligesom er i centrum for alting, som er udgangspunktet for alt, hvad vi foretager os, og som er det noget, mod hvilket alt, hvad vi oplever, føres ind.
Og det ligger jo i, at vi henfører til jeget med alt, hvad der overhovedet sker omkring os. Jeg oplever, jeg går, jeg står, jeg skaber, jeg græder, jeg ler, jeg frygter osv. Det er jeget, det handler om det hele, men ingen har nogensinde set dette jeg, til trods for den vigtige centrale rolle, det spiller. Og man kan starte med at spørge sig selv, jamen, hvad er så dette jeg, når det er så vigtigt, men ingen nogensinde har set det. Der går jo en herlig historie om en svensk professor i intern medicin, og som havde fået en stilling som retsmediciner, der skulle obducere mennesker osv., og han havde jo en masse erfaringer bag sig, og holder så en forelæsning omkring mennesket i auditoriet for de unge studenter, hvor man så kommer netop ind på jegets fænomen. Og så siger denne professor, ja, efter hans bedste overbevisning, så var jeg altså bare noget, der sådan var produceret af organismen, når den fungerede, og udover det, han har altså nu endevendt alle organismer på alle tænkelige måder, og han har aldrig nogensinde stødt på jeget som sådan, og altså måtte den sunde fornuft jo kunne sige en, at det var ikke noget i sig selv. Og så er der en student op på en af de bagerste rækker, der stikker armene ved ham, han må stille spørgsmål. Jo, det måtte han da gerne. Jo, om professoren så ville være så venlig at fortælle ham, hvor han havde fundet den sunde fornuft i sin endevendende organismerne. Ja. Så måtte han jo blive ham svaret skyldig. Ja, det var ikke en kirtel i baghovedet. Ja. Netop jegets væsen og natur og position var jo noget, Martinus beskæftigede sig overordentligt meget med i sin kosmologi, i sine værker. Og han kom med den meget, for de fleste, ja næsten alle, overraskende oplysning, at jeg, det er i virkeligheden en størrelse uden for tid og rum. Og det vil sige, det er en størrelse, der ikke kan påvises på samme måde som et øje eller en finger eller noget andet, der kan lokaliseres i tid og rum. Og hvad mere er, han oplyste også, at jeg er en fuldstændig immateriel størrelse. Det er altså ikke noget stofligt. Det er dybest set et evigt kosmisk princip. Og det er jo en meget abstrakt sag, som vi ikke skal fordybe os mere i her, udover at konstatere den rolle, jeget ikke desto mindre spiller, for det er jeget, der oplever. Og når jeget overhovedet oplever, så er det fordi jeget som følge af sin ikke-tid- og rumdimensionelle natur og sin ustoflige natur er afhængig af i sig selv at blive bekræftet hele tiden. Hvis ikke jeget bliver bekræftet på en eller anden måde, så vil det endnu ikke selv vide, at det eksisterer. Og altså må det bekræftes på en eller anden måde, og den måde, det sker på i praksis, det er netop det fænomen, vi kalder livets oplevelse. Når vi oplever, når vi ser, når vi hører osv., så er det i virkeligheden udtryk for forskellige måder, hvor jeg bliver bekræftet på. Og det synes jeg personligt er interessant, også ud fra en psykologisk synsvinkel, fordi man jo inden for psykologien mere og mere bliver opmærksom på, hvor vigtigt det er, at mennesker bliver bekræftet. Det er vigtigt i en ordinær psykologisk sammenhæng, som man er begyndt at studere meget indgående, men altså det har også en kosmisk dimension, et kosmisk perspektiv, som ligger endnu dybere, nemlig dette, at hvis ikke at denne bekræftelse fandt sted, så vil jeg overhovedet ikke kende sin egen eksistens, og så vil der ikke være noget liv og noget levende væsen. Så jegets bekræftelse, det er et behov, jeget har evigt og altid, Martinus kalder det centralt behovet, og ud af dette behov kommer der så begæret efter at foretage sig alle de ting, der skal til for, at det kan lade sig gøre i praksis. Det kalder Martinus urbegæret. Og resultatet af dette centralbehov og dette urbegær i forening, det er opbygningen af en struktur, der i praksis muliggør livets oplevelse. Og denne struktur er på indeværende tidspunkt vores fysiske organisme i første omgang med de sanser, der er indbygget i den, og bagved den igen en åndelig struktur, der i virkeligheden varetager den endelige bearbejdning af de indtryk, der kommer gennem sanserne på en sådan måde, at det bliver til oplevelse for jeget. Hvis man så skal kigge lidt videre på det at sanse og det at opleve, så har Martinus beskrevet to former for sansning, som ligesom er grundlæggende, nemlig sansning for oven og sansning for neden. Og det vil jeg gerne have, hvis du vil fordybe lidt mere, fordi det er jo to lidt store begreber faktisk. Ja, først så kan man jo konstatere, at det, der ligger i begrebet sansning, det er jo selve forudsætningen for, at noget kan blive oplevet. Og når man sanser, ja, så sker det jo igennem sanseorganerne, og det at sanse er jo i virkeligheden en måde at føle verden på. Det mest elementære udtryk for det er jo netop følesansen,
der sætter os i stand til gennem berøring med omverdenen at føle os til, at den eksisterer, og også hvordan den er struktureret osv. Det kan vi jo få indtryk af gennem følesansen. Og det vil sige, at gennem følesansen, der bliver jeg bekendt med verdens eksistens på en måde, og bliver på denne måde også selv bekræftet med hensyn til sin eksistens. Men det at føle er ikke den eneste måde at sanse på som bekendt. Vi har også en lugtesans, en høresans, en synsans, en smagsans. Og alle disse sanser beskriver Martinus som andre måder at føle omverdenen på. Men det er jo egentlig sjovt, at han ligesom overfører det hele til følebegrebet. Jamen det hænger for det første sammen med, at alle disse sanser, de er begrundet i en af de grundenergier, vi har talt om tidligere, nemlig følelsesenergien. Og tilsammen varetager de en af de to sansemåder, som Martinus taler om, nemlig sansningen fra neden. Ved sansningen fra neden, der forstår Martinus simpelthen den form for berøring med omverdenen, der kan lade sig gøre igennem de sanser, vi er bekendte med, og som resulterer i det, vi kalder sansekvaliteter, og det vil sige sådan noget som synsindtryk, farver for eksempel, det er jo sansekvaliteter, det er lugtekvaliteter, hørekvaliteter, altså lyde, og dufte og så videre. Alle disse ting, det er jo det, der bliver resultatet af sansningen fra neden. Og dette resultat, det kan vi sammenfatte i et begreb, nemlig stoflighed. Det er jo igennem det at høre, lugte, smage og så videre, at vi får et indtryk af verdens stoflighed. Vi ser stoffet, vi smager stoffet, vi lugter os til og så videre. Så resultatet af sansningen fra neden, det er den side af vores livsoplevelse, Martinus kalder stofsiden. Og den er altså opbygget af disse mange forskellige sansekvaliteter, som er resultatet af sansningen fra neden. Over for denne sansning stiller Martinus en anden sansning, som vi ikke er vant til at opfatte som en form for sansning, altså det han kalder sansning fra oven. Og det er den sansning, der består i, at man begynder at bearbejde disse mange forskellige indtryk på en sådan måde, at de kommer til at sige en, andet og mere, end lige det, der ligger i, for eksempel at se rødt og se blåt og se gul og se grønt osv. Og det er jo ikke mindst det, naturvidenskaben excellerer i, fordi den bearbejder jo intellektuelt alle de forskellige sansedata på en sådan måde, at den kommer til en dybere forståelse af deres sammenhæng, end der fremgår af det umiddelbare møde med dem. Det er jo det, der især kommer til udtryk i teoretisk fysik og den slags ting. Resultatet af det, det er, at vi kommer til en sådan forståelse af stoffligheden, af verdens stofflighed, at vi også kan begynde at udnytte den på forskellige måder, og det er jo det, vores teknologi er udtryk for. Så sansningen fra oven, det er den måde, hvorpå vi tager disse sansedata, disse sansekvaliteter, farver osv., tager dem op til bearbejdning, til behandling på en sådan måde, at vi kommer til en dybere forståelse af, hvordan tingene hænger sammen, hvordan de fungerer osv. Og ud af det opbygger vi så en videre, en meget vigtig ting, nemlig det vi kalder vores værdisystem. Fordi ved hjælp af sandsten for oven, så kommer vi jo specielt til at forstå, hvordan årsag og virkningsforhold de hænger sammen i forhold til hinanden. Og da vi samtidig er indrettet på en sådan måde, at vi kan skelne mellem behag og ubehag på den ene side, og samtidig foretrækker behag frem for ubehag, ja, som regel, ja. Det gør vi jo, så er der jo tale om, at vi prioriterer de forskellige oplevelsesindtryk på den måde, at alt hvad der registreres som behag, det føler vi os tiltrukket af, og alt hvad der registreres som ubehag, det føler vi os frastødt af. Og på det grundlag opbygger vi et vældigt værdisystem, altså et vældigt system af normer for, hvad vi anser for godt, og hvad vi anser for ondt. Og det vil igen sige, at gennem denne måde at sanse og opleve på, bliver vi i stand til at skelne mellem behag og ubehag, eller godt og ondt. Og det var jo lige akkurat det, der var meningen med og løsningen på det problem, Adam og Eva havde i paradisets have. De kendte ikke længere forskel på godt og ondt. De kendte egentlig kun godt, og derfor var det jo, at det blev aktuelt for dem at træde ud af denne have og forny kendskabet til det såkaldte onde. Og grundlaget for dette, det er netop det sanseapparat, vi har til rådighed, og som Martinus altså her beskriver, hvor det umiddelbare ubehag og så videre, det jo kommer igennem følesansen, og hvor vi så samtidig gennem de andre sanser får et mere differentieret indtryk af, hvordan verdens stoflighed fungerer, og så kan vi altså ved hjælp af vores intellekt, det vil sige det, der befordrer sansning for oven, komme til en sådan forståelse af årsags- og virkningsforholdene, at vi kan komme til
at forholde os til disse ting på den måde, at noget synes vi om, og andet synes vi ikke om. Noget føler vi os tiltrukket af, andet vil vi undgå osv. Altså vi opbygger et vældigt værdisystem, der siger os, hvad rolle tingene spiller for os, hvilken kvalitet, hvilken værdi de har for os fra det ene til det andet. Og det er jo vældig differentieret, dette værdisystem, og yderligere meget, meget vigtigt, fordi det også er bestemmende for vores moralholdning, for hele vores moralkodex. For den er jo netop afstemt efter, hvad vi anser for at være godt, og hvad vi anser for at være dårligt, hvad vi anser for at være sundt og usundt, hvad vi anser for at være korrekt og ukorrekt osv. osv. Et helt samfunds normer er jo bygget op omkring det værdisystem, som det har etableret. Og det er igen afhængigt af netop disse to sansemetoder. Hvad ligger der i selve udtrykkende sansning for oven og sansning for nede, sådan fra Martinus synsvinkel? Ja, der ligger jo dette, at ved sansning, det er jo billedlig tale, og der ligger jo det i det, at ved sansning forneden, der forstår man jo trygt dette, at væsenet, så at sige, nede fra materien, får tilført en masse indtryk, der når jeget, som regnes for det højeste rent kosmisk set, i form af en masse stofindtryk osv. Og med disse indtryk retter jeget, så at sige, ovenfor fra sig selv af, det andet sanseapparat ned mod disse sanseindtryk på en sådan måde, at det fører til en bearbejdning af dem, at det fører til en erkendelse af, hvad det egentlig er, man står overfor, at det fører til det, vi kalder forståelse, aha-oplevelse, netop aha-oplevelse, som jo er elementet i den seksualitet, vi engang vil nå frem til, den intellektuelle seksualisme. Det er jo, den er jo netop bygget op rent klimaksmæssigt på dette aha-fænomen, eller dette aha-moment. Og det kommer altså til som et resultat af, at jeg ovenfra retter sine overordnede sanser, sin intellektuelle formåen, ned mod disse sansekvaliteter og bearbejder dem på en sådan måde, at det når frem til et aha-resultat på en eller anden måde. Og derigennem kommer til en stadig dybere og dybere forståelse af tilværelsens måde at være bygget op på, sådan som ikke mindst naturvidenskaben bekræfter det. Martinus bruger en måde at beskrive de forskellige former for oplevelse af livet og materien. Ja, de to sanseretninger. Ja, det er mere. Ja. Og det bruger han jo et tegn, som vi kender under nogle lidt andre formationer, end på den måde. Ikke? Ja, du tænker på korsets tegn. Ja. Jo, han fremstiller det jo på den måde, at man kan ligefrem fremstille disse to sanseretninger ved den figur, vi kender som korsetegn. I de sansningen forneden, det er jo, kunne man jo sige, det er den lodrette bjælke, og sansningen for oven, det er den vandrette bjælke. Nu er det altså faktisk således, at han fremstiller den vandrette bjælke som et udtryk for sansningen forneden. Og det hænger sammen med, at han ser i denne bjælke et udtryk for, at mennesket med hensyn til sansningen fra neden, altså stofsansningen, er bundet til nogle grænser. Fordi sådan som vores sanser er indrettet, de sanser vi betjener os af, når vi sanser, altså praktiserer sansning fra neden, det vil sige øjne osv., der er mennesket spændt inde i nogle begrænsninger. Og disse grænser, de eksisterer jo i form af, at tingene bliver større og større og større op i makrokosmos, bliver mindre og mindre ned i mikrokosmos, og i begge ender er der en grænse for, hvor langt man kan trænge frem. Hvor langt man trænger ned i mikrokosmos, og hvor langt man kan trænge op i makrokosmos. Det er der visse grænser for. Og det er det, der kendetegner sansningen fra neden. Det er, at den er spændt inde mellem visse grænser, som selve sansorganerne sætter. Ja, fordi nu siger du noget, som for mange mennesker vil lyde sært. Skulle der være grænser for vores sansning, så forlænger vi det jo bare med nogle mikroskoper, eller nogle teleskoper, eller noget andet. Ja. Men der er ikke desto mindre visse grænser. Altså, når det drejer sig om grænserne opad i makrokosmos, så spærres man inde af den enkelte kendsgerning, som jo Einstein har påvist, og som masser af undersøgelser efterhånden også har eftervist, er rigtigt, at vi lever i et krumt rum. Og det vil sige et rum, som man ikke kan trænge ud af fysisk på nogen som helst måde. Og det betyder igen, at hvis man tænker sig, at man søgte ud i verdensrummet længere og længere ud i det dybder, så ville denne søgen, hvis man holdt kursen, føre til, at man til sidst endte med at komme tilbage til det punkt, man startede fra. Så på den måde er man spærret inde i relation til den makrokosmiske horisont. Vi kan ikke trænge ud af det fysiske univers, vi lever i. En skønt, det er begrænset i en vis forstand. Det kan vi ikke. Ja, det er begrænset evigt, ligesom for eksempel et æble er begrænset evigt for en orm, der kravler rundt på det og ikke forstår at opfatte den tredje dimension, altså selve rummet, men kun kan opfatte den flade, det kravler på, altså det runde æble. Og vi, der kan overskue æblet som en tredimensional størrelse, vi kan jo se, jamen det er
Det er begrænset, det har en begrænset størrelse, men formen, der kravler rundt på det og kun forstår dets flade, den kan jeg kravle rundt og rundt og rundt i al evighed, uden nogensinde at komme til nogen grænse. Og sådan gælder det egentlig også for mennesket i det univers, det lever i. Det kan kravle rundt inden i det univers, rundt og rundt og rundt i al evighed, uden nogensinde at komme til en grænse. Men ikke desto mindre, så er universet samtidig begrænset. Denne begrænsning, den har man ovenikøbet tal for, i det man opererer med en radius, så vidt jeg husker, på ca. 10 milliarder lysår. Det vil sige, at den strækning, lyset kan tilbagelægge i løbet af 10 milliarder år, når man tager i betragtning, at lyset på et sekund bevæger sig herfra til månen, altså 300.000 km. Så det er et vældig stort univers, vi lever i, set fra vores synsvinkel, men det er altså ikke desto mindre begrænset. Og denne begrænsning vil vise sig på den måde, at hvis man tænker sig, at man havde en lynhurtig rumraket, for eksempel, der kunne bevæge sig med lysets hastighed, og man tog afsted på en rejse i en bestemt retning, så ville man inden for en begrænset tid, om end den er lang, nå tilbage til udgangspunktet. Og på den måde kan man påvise begrænsningen opad i makrokosmos. Vi kan ikke komme til, uanset hvor store teleskoper vi bygger, eller hvad vi foretager os, så kan vi ikke komme til at se noget større end det, der er inde i dette krumme, dette lukkede rum. Så er det mikrokosmos. Der viser grænsen sig på den måde, at partiklerne eller tingene efterhånden er så små, at vi ikke har nogen som helst mulighed for at komme til at se dem, eller på anden måde sanse dem direkte. Hvis nu man tænker sig, at det drejer sig om at se tingene, disse små partikler, ja, så er vi jo afhængige af lys for at kunne se dem. Og lys, det er jo elektromagnetiske svingninger, en slags bølger, ligesom bølgerne på havet, bare altså i elektromagnetisk stof. Og dette lys, det kan kun tilføre os et fornuftigt, et skarpt billede af tingene, hvis de ting, der skal ses, er større end bølgelængden af det lys, man bruger. Hvis tingene er mindre end bølgelængden, så løber lyset så at sige igennem, uden at tingene er i stand til rigtigt at tilbagekaste det, og dermed tilføre os et skarpt billede af tingene. Jo mindre tingene er i forhold til bølgelængden, jo mere uskarp bliver den, og det siger jo også, at der er ting, der er så små, at de overhovedet ikke kaster noget som helst lys tilbage. Hvis man tænker sig, jamen, så drejer det sig jo bare om at gøre bølgelængden af det lys kortere og kortere, sådan at det bliver ved med at være nede i en skala, som svarer til tingene, vi vil se, så melder der sig for det første det problem, at så bliver vi nødt til at tale om lys, som vi ikke kan se ved. For vi kan kun se ved lys, der ligger inden for rødt i den ene ende og violet i den anden ende. Det er jo det, vi ser i enhver regnbue. Og det lys, vi her taler om, det har bølger, der er så lange, at vi skal ikke ret langt ned i mikrokosmos, før det ikke dur mere. Og hvis så vi vil ty til noget lys, der er endnu kortere, på at se en ultraviolet lys, eller gammastråling, eller noget i den retning, så kan vi jo ikke se ved det mere. Nå, kan man så sige, jamen, så kan man jo lave nogle instrumenter osv., som ikke desto mindre kan registrere tingene, og måske så omtransformere resultatet og forstørre det op i fotografier og sådan noget i den retning. Jamen, der er så til gengæld det meget vigtige problem, at sådan noget lys, det har det ved sig, at jo mere kortbølget det bliver, jo mere hårdt bliver det også. Jo mere energiholdigt bliver det også. Og resultatet er, at det lys, man skal bruge på et tidspunkt, bliver så hårdt, så energiholdigt, at de små ting, man skal se med det, de bliver simpelthen, det svarer altså faktisk til meget hurtigt, at man tænker sig, at man vil studere en billard eller nogle billardkugler på et billardbord ved hjælp af granater, der udskydes af en 6-tommerkanon. Og det er jo ret indlysende, at det resultat, man kan få ud af det, det er ret spinkelt og ret elementært. Det lyder ikke særlig smart. Nej. Og under omstændigheder, så viser det, at der er nogle grænser for, hvad der kan lade sig gøre, når det drejer sig om at trænge ned i mikrokosmos og op i makrokosmos. Og resultatet er der også, at videnskaben både i den ene og den anden ende af skalaen må ty til teoretiske operationer, og det vil sige, lade resultaterne mere og mere afhænge af sansning fra oven. Men på et spinklere og spinklere grundlag med hensyn til sansning fra neden. Ja, det var så korsets midterbjælke, kan vi sige. Så er der jo den på langs, og dermed sansning fra oven. Ja, og den udværer sig så til gengæld ved, at den i en vis forstand er ubegrænset. Forstået på den måde, at det egentlig handler om, det er andet og mere end det, vi i øjeblikket kender til med hensyn til sansning for oven. På den måde, vi bedriver sansning for oven på forløbet, det er jo at komme til rette med de årsags- og virkningsforhold, der gælder i stoffet, som vi er direkte praktisk interesseret i. Vi vil gerne vide, hvad der sker, hvis man springer ud på rundetårn, for eksempel, med en selv. Ja, akkurat. Det er fordi, det har vi altså erfaring for. Ja.
Og vi har erfaring for, at der er en sammenhæng mellem begivenheder og så det, vi kender som tyngdekraften. Og sådan har vi erfaring for gennem sansning for oven, at der er en masse årsags- og virkningssammenhængende, der er gældende. Og denne erfaring, den er udkrystalliseret i det, vi kalder naturlovene, altså kendskabet til naturlovene. Men Martinus gør jo opmærksom på, at dette resultat af sansning for oven, det er ikke det endelige, mennesket vil nå. Fordi i det øjeblik, mennesket kan betjene sig af intuitionsevnen, som vi har været inde på tidligere, og ikke kun af intelligens, sådan som det i øjeblikket er tilfældet. I det øjeblik, man også kan betjene sig af intuitionsevnen, så kan man pludselig begynde at sanse for oven på en helt ny og langt mere overlegen måde, i det man for det første kan se, at alle de ting, vi hidtil bare har set som stoflige forhold til hinanden, det faktisk er levende væseners livsytringer. Det er udtryk for handlinger fra deres side, der igen er begrundet i visse tanker og følelser. Det har vi også været lidt inde på tidligere. I et tidligere program brugte du sådan et godt billede af det. Det kunne være, at du kunne genoptage det. Ja, det var jo det med Rådhuspladsen. Jeg prøver at gentage det. Det var jo det, hvor man tænker sig, at et stort overlegent væsen gennem et slags mikroskop studerer det, der sker i myldretiden på Rådhuspladsen, hvor en masse, der vil dette overlegne væsen jo, som ikke ved, at det er menneske og levende væsener, der er tale om, men bare ser det som partikler, der vil dette væsen jo se disse partikler bevæge sig på en eller anden måde, der i første omgang virker fuldstændig tilfældig og forstyrret, men hvor et nærmere studium vil afsløre nogle bestemte regler, der gælder for disse bevægelser, og man vil efterhånden fra dette væsens side kunne kortlægge disse regler på en sådan måde, at man kan tale om, at man er kommet til en vis forståelse af årsags- og virkningsforholdene, der gør sig gældende. Men midt i det hele sker der altså så også det, at pludselig er der partikler, der afviger fuldstændig radikalt fra reglerne, uden at man kan forstå, hvordan det går til. Og der ved vi som mennesker jo godt, at det, der er tale om, det er, at disse mennesker, der bevæger sig på Rådhuspladsen, ja, de har jo deres nogenlunde faste gang i det, men det er jo ikke dem alle, der har det. Og ydermere er der nogen, der pludselig får en indskydelse ind i deres sind, i deres tanker, så får dem til at ændre retning, uanset at de har måske i overvis gået en bestemt rute fra den ene tid til den næste. Pludselig en dag, så afviger de fra det på grund af en grund, som de godt forstår, men som det væsen, der studerer dem ovenfra igennem dette slags mikroskop, ikke forstår. De har glemt at stille parkeringsskiven, for eksempel. Ja, for eksempel. Det kommer de i tanke om. Og på samme måde, med hensyn til mennesket i dets forhold til alt det, det kan få ind igennem sansningen fra neden, alle disse materieindtryk, så længe man ikke forstår, at disse materieindtryk er udtryk for livsytringer fra disse væseners side, det vil sige noget, der svarer til, at menneskene bevæger sig på Rådhuspladsen, for det er også livsytringer. Det er jo udtryk for vores livsprocesser, vores bevidsthedsprocesser. Det er jo dem, der ligger bag alle disse bevægelser på Rådhuspladsen. Og dermed kan man sige, at alle disse bevægelser er livsytringer. Det er menneskets ytringer som levende væsener, dets adfærd. Og på samme måde vil man altså i det øjeblik, man kan inddrage intuitionen i den sansning for oven, der i øjeblikket foregår hos alle mennesker i almindelighed og i naturvidenskaben i særdeleshed. I det øjeblik, man kan inddrage intuitionen, så kan man også pludselig indse, ligesom man pludselig kan indse, at 2 og 2 er 4 med intelligensen, jamen du godeste, alle disse bevægelser i stoffet, det er jo lige så godt adfærd, livsytringer, der er begrundet i væseners bevidsthed, deres tanker, følelser osv., som de livsytringer, vi kender som menneskers bevægelser på Rådhuspladsen, er det. Og ikke nok med det, men intuitionen vil også sætte sansningen for oven i stand til at gennemskue disse livsytringer, tolke dem på en sådan måde, at man forstår, hvad det er for tanker og følelser, der er ansvarlige for de bevægelser og alle de processer, som man kan se i materien på det kemiske plan, ude i makrokosmos, galaksernes bevægelser, komet osv. Ja, alt, hvad der overhovedet hører til den stoflige verden. Og denne tolkning af tingene, denne tolkning af tingene, som er det ypperste udtryk for sansning på langs af materien, den er uden grænser. Den kan man jo blive ved med, for disse væsener er evige, at de bliver ved med at ytre sig, og det er igen hele tiden tanker og følelser bagved osv. Så man kan jo bare koncentrere sig om et eneste væsen i denne proces, og følge dette væsen i al evighed, og hvilket viser, at der er så uendelig mange væsener at følge, at det er en sansning, der er fuldstændig uden grænser. Du nævnte før et begreb, som mange mennesker nok ikke tænker over, når man oplever og sanser i det hele taget. Hvad er en sansekvalitet egentlig? Ja, altså i første omgang, så er sansekvaliteterne jo, som det tidligere har været nævnt, så er det jo resultatet af vores sansers virksomhed.
Man kan jo tage synsansen for eksempel og tale om det, der bliver resultatet af synsansen, og det er jo først og fremmest farvernes og formernes, strukturernes verden. Og så kan man spørge, jamen, hvis nu vi for eksempel tager bare en af disse farver, for eksempel farven rødt eller farven blåt, hvad er så det i sig selv for noget? Ja, der vil, hvis man går til naturvidenskabsmanden, så vil han blive svaret skyldig, fordi han vil sige, at det er den måde, hjernen tolker de processer på, der er stedkommes i den, som følge af synsorganets virksomhed. Og denne virksomhed, den foregår jo på den måde, der trænger lys ind i øjet fra omverdenen, for eksempel fra det, vi vil kalde rød tulipan, træder ind i øjet og rammer bagvæggen i øjet og sætter nogle kemiske elektriske processer i gang der, der igen fører til, at nogle impulser vandrer langs synsnerven op til hjernen, bagsiden, altså om i nakken af hjernen, der sidder synscentret. Og her er der et mønster af celler, der bliver påvirket og pirret, og dette tolker hjernen, hedder det sig, så som rødt, som en rød tulipan. Men der er jo det interessante ved det, at det, som man har kendskab til i den sammenhæng, det er utrygtigt kun disse elektriske impulser i hjernen. Man har aldrig nogensinde i sin udforskning af hjernen fundet en rød tulipan inde i hjernen, eller bare noget, der minder om det. Og derfor er det, man må gribe til, at det tolker hjernen som en rød tulipan, disse elektriske impulser. For det eneste, der er i hjernen, det er disse kemiske elektriske impulser, og de har ikke noget som helst med en rød tulipan at gøre. Så derfor må man altså gribe til at sige, at det tolker hjernen. Så kan man spørge, hvordan bærer den sig ad med at tolke det? Og det er naturvidenskaben til dato ikke i stand til at svare på, men Martinus har et yderst interessant svar på det, i det han siger, det med tolkningen er for så vidt rigtigt nok, men det er faktisk ikke hjernen, der tolker det som sådan. Det er jeget, der tolker det ved hjælp af tolkningsapparat af åndelig karakter. For bag den fysiske organisme og bag den fysiske hjerne, og dermed også bag dette synscenter i den fysiske hjerne, der er der en åndelig struktur, en meget kompliceret åndelig struktur, hvis hovedbestanddel er følelsesenergi, men som står i forbindelse med en struktur, der har med væsens hukommelsesenergi at gøre. Den kalder Martinus for sanseregisteret. For sagen er nemlig den, at det, vi oplever som en rød tulipan, denne tolkning af disse stimuli udefra, lysstimuli udefra, der bliver til oplevelsen af en rød tulipan, denne oplevelse, den skabes ved hjælp af dette sanseregister, som et hvert levende væsen har. Og man kan sige, at dette sanseregister, det er sådan en slags evighedscomputer af åndelig art, som i sig har opsamlet vores oplevelser og erfaringer fra hele den evige fortid, vi har bag os. Og hvor alle disse erfaringer i tidens løb er blevet omdannet til det, vi tidligere har talt om som guldkopier. Og hvor mødet med disse guldkopier er det samme som det at opleve det, Martinus kalder den højeste ild, og hvis mest koncentreret udtryk jo er orgasmen, som vi har været inde på tidligere. Med andre ord, denne evighedscomputer, dette sanseregister, rummer alle vores livserfaringer fra fortiden, der er blevet dannet om til et vældigt reservoir af den højeste ild. Og hvor alle disse erfaringer også er organiseret efter ganske bestemt mønster, som er behersket af nogle evige love og principper på en sådan måde, at resultatet af dets virksomhed kan blive oplevelsen af en rød tulipan. Oplevelsen af denne røde tulipan er en bestemt måde at opleve den højeste ild på for jeget. Og man kan sige, at oplevelsen af den røde tulipan, det er den måde, hvorpå jeget i dette tilfælde bliver bekræftet af sit sanseregister. Det er den måde, hvorpå jegets sanseregister eksisterer for jeget. Vi må vist hanke lidt op i os selv og gå tilbage og prøve at se, om vi kan dissekere det lidt mere. Det er meget teoretisk, ja. Det er jo svært. Så hvis vi nu prøvede at starte med at ligesom dissekere dette åndelige sanseorgan eller oplevelsesorgan. Sanseregisteret? Ja, i det hele taget. Nå, hele oplevelsesstrukturen. Ja, sådan, ja. Så har vi ligesom får kigget på, hvad de enkelte ting er. Så har nu gav du udtryk for, at du gav et eksempel med synssansen. Ja. Og der synes jeg nok, vi fik en forklaring, indtil vi nåede til hjernen. Derfra så begynder det så straks at blive lidt mere svævende, i hvert fald i radioen. Ja. Så hvis vi nu kigger på dette sanseregister, og så plukker dele af det ud og prøver at se, hvor kommer det fra, hvad det dele af,
og hvor Hed hører det fra. Så kunne vi måske prøve at se, om vi kunne bygge det sammen til lytterens. Altså man kan jo godt forsøge, men altså, jeg vil jo nok forudskikke, at det bliver muligvis ikke mindre teoretisk af det, fordi lytteren skal jo ligesom forestille sig, hvad det handler om. Og derfor vil jeg gerne knytte an til billedet af en computer. En computer, som har en masse programmer i sig, der er blevet bygget op igennem tidens løb, og hvor disse programmer er ansvarlige for, hvad der kan komme frem på skærmen af computeren. Og det er sådan set det, det handler om. Selve computeren i sit ydre, det er en struktur, der er bygget op af følelsesenergi, og Martinus kalder den følelseslegemet, og det er det legeme, der sætter os i stand til overhovedet at føle noget som helst. Det er det, der sætter jeg i stand til at føle noget som helst. Og så er det, vi kan tale om mange forskellige måder at føle på. Dels den ordinære, som vi har med følesansen, vi føler med fingrene osv. Og så dels de andre, det at se, det er en måde at føle på, som er lidt mere eterisk i sin form. Fordi der rører vi jo ikke direkte ved tingene. Der rører vi ved tingene ved hjælp af lyset. Fordi når vi ser, så er det jo, fordi lyset går fra tingene ind i øjet. Lyset bringer bud om tingene ind i øjet. Det er lyset, øjet føler. Men lyset har jo været i berøring med den røde tulipan for eksempel, og bringer altså bud om de egenskaber, der knytter sig til den røde tulipan som fysisk genstand betragtet. Det kommer ind i øjet og bliver der organiseret og bearbejdet på en måde, der gør, at det kan føres videre til hjernen, hvor det igen bliver bearbejdet på en måde, så det kan føres videre ind i dette følelseslegeme bagved, og hvor det bliver bragt i berøring med hele det programkompleks, som vi har opsamlet fra den evige fortid. Og det er dette programkompleks, der forestår den fortolkning af impulserne, der for jeg bliver til en rød tulipan. Så det er en forlængelse af hjernen, kan man sige. Så når forskeren, naturforskeren siger, at det er hjernen, der tolker impulserne som en rød tulipan, så er han kun delvis ret. For sandheden er, at det er sanseregisteret, der tolker impulserne som en rød tulipan. Og det gør det efter nogle ganske bestemte lovprincipper. Vi har jo et billede, vi muligvis kunne bruge her. Nemlig billedet af en diskette, som man sætter ind sådan i en computer. På disketten, der står jo det program, som nu programmøren har lavet, og som nu skal puttes ind i maskinen og indlæses. Og så kan vi jo så sige, at sådan et sanseregister, det består jo også af en masse programmer, nemlig en masse oplevelser, som er blevet indlæst. Og nu er det jo meget sjovt, for en del af disse disketter, de er jo runde, når det kommer til stykket. Hvis vi nu skulle bibringe vores lyttere et billede, som man kunne bruge til at forstå dette sansregister. Ja, så kan vi jo vende tilbage til den tur, vi har gået her igennem disse mange udsendelser med Martinus Kosmologi, og hvor vi prøvede at bibringe et billede af hele det store kredsløb, som jo vi faktisk har været inde i. Ja, det er meget rimeligt, fordi de erfaringer fra evigheden eller fra den evige fortid, som er afgørende her, de er jo organiseret på en nærmere bestemt måde, og den måde, de er organiseret på, hænger nøje sammen med det, vi var inde på, netop med det, du taler om som kredsløbet. Kredsløbet, det er jo det, der viser sig på den måde, at mennesket, for nu at tage udgangspunkt i mennesket her, det tilhører jo dyreriget som en højere form af dyreriget, vil igennem sin fortsatte udvikling bevæge sig frem til det rigtige menneskerige, derfra til visdomsriget, derfra igen til den guddommelige verden, videre til salighedsriget, og så vender det ind i et planterige og vender igen tilbage til dyreriget. Dermed er et kredsløb fuldbyrdet. Det er en proces, der spænder over umådelige tidsrum, og som jo indebærer en enorm mængde oplevelser. Alle disse oplevelser, de samles op inde i denne computer på en bestemt diskette, for nu at bruge det udtryk der. Der samles alle disse oplevelser op på en bestemt diskette, og når hele kredsløbet er fuldbyrdet, så rummer denne diskette alle de oplevelser i sig. Og så sker der det med denne diskette, at den bliver sat ind i et diskettelager, der er i computeren. Hvorved den bringes til at kunne samarbejde med en umådelig mængde disketter fra tidligere tid, der også er anbragt i dette diskettelager. Ja, faktisk fra evigtid. Fra evigtid, ja. Disse disketter, de er så at sige anbragt bag ved hinanden, kan man sige, tilbage i tiden. Og der er et vældigt system, og det er dette system af disketter, der bruges til at tolke de nye impulser, der kommer ind. På en sådan måde, at resultatet bliver en meningsfuld oplevelse for os.
Og når det for eksempel bliver oplevelsen af en tulipan, så må man se det som et resultat af netop den måde, disketterne er organiseret på og samarbejder på. Det er det, der er afgørende for, at disse impulser nu bliver til en tulipan. Hvis disketterne var organiseret på en lidt anden måde, eller samarbejdet på en lidt anden måde, hvad de kan bringes til, så vil de selv samme impulser blive oplevet som noget helt andet. Og det er denne mulighed, muligheden for at forny livsoplevelsen i al evighed, i øvrigt består. Hvis vi skal kigge lidt nærmere på dette sanseregister, disse disketter, som nu står der bag ved hinanden, og som har en resonans og en i det hele taget en forbindelse til hinanden, så kommer der altså en impuls. Og nu er det så spændende at se, hvordan denne impuls den overhovedet kan opleves. Jeg ved, at du igennem personlige samtaler med Mathias har specielt udfrittet ham, hvordan disse sanseregister nu indvirkede på hinanden, og ja, bibragte en oplevelse. Og jeg ved også, at det var ikke det nemmeste i byen. Det var bestemt ikke det nemmeste i byen, og derfor så tror jeg her, at man skal indskrænke sig betydeligt i forklaringen af det. Men for det første så må man fastslå, at disse disketter, som vi her taler om, de er altså anbragt på en ganske bestemt måde i forhold til hinanden. Og en måde, der i øvrigt afspejler det tidsforløb, som de samtidig repræsenterer. Det er jo milliarder år. Det er jo evigheden simpelthen. Mm. Det er jo milliarder år. Så det kan vi bare lige notere som det, der giver perspektivet for det hele. Men samtidig med, at vi må tale om, at disse disketter er organiseret på denne bestemte måde, så er der samtidig tale om, at dette register det er underkastet nogle ganske bestemte evige love og principper, der virker ind på det, og som sørger for denne organisation. Det behøver jeg ikke at spekulere på, hvordan det foregår. Det er der nogle evige principper, der afgør til enhver tid. Og et af disse principper kalder Martinus perspektivprincippet. Og det er jo det princip, der viser sig for os i hverdagen på den måde, at kigger vi for eksempel på en landevej med lygtepæle, så ved vi jo godt, at landevejen synes at snævre ind i horisonten og bliver til et punkt, og lygtepælene bliver lavere og lavere, til trods for, at vi ved godt, at det er faktisk ikke tilfældet. Men det er altså en virkning af perspektivprincippet. Og dette perspektivprincip, det har også indflydelse på den måde, disse disketter inde i sanseregisteret samarbejder på, og er med til at bestemme, hvordan de aktiveres i hvert enkelt tilfælde. Hvis vi igen vender tilbage til den røde tulipan, den bliver til på den måde, at nogle ganske bestemte disketter bliver aktiveret i et ganske bestemt mønster, og disse disketter bliver udvalgt af de impulser, der kommer ude fra tulipanen, gennem øjet, ind til hjernecentret, videre frem til sanseregisteret, der rummer disse impulser i nogle ganske bestemte data i sig, nogle egenskaber, og det er disse egenskaber, der automatisk udvælger lige akkurat de disketter, der skal til, for at resultatet for jeget bliver en sådan rød tulipan med nogle nærmere bestemte egenskaber. Og det er sådan set det, jeg tør sige om det i en mikrofon. Ja. Jeg har et billede, som også er måske vigtigt at tage med sig, men ja, en yderligere belysning af det. Når nu, at vi ved, at disse disketter i virkeligheden er disse gigantiske kredsløb. Altså ja, det er en koncentration af dem. En koncentration af dem. Ja. Altså dyreriget og det egentlige menneskerige, visdomsrige, den guddommelige verdenssagelighedsrige. Ja, det afspejler sig i hver enkelt diskette i øvrigt. Nemlig. Ja. Som ligesom den er opdelt i sektioner. Akkurat, i seks sektioner. I seks sektioner. Ja. En for hvert rige. Ja, ja. Nemlig. Så er det sådan, at vi jo også gennem den belæring, vi nu har fået gennem disse udsendelser, blandt andet jo at stifte bekendtskab med, at de oplevelser, som er sket i henholdsvis dyreriget og det enige menneskerige og visdomsrige osv., er jo blevet til det, Martinus kaldte guldkopier. Ja. Altså det vil sige erindringer, som er positive, som er skønne minder. Ja, lige præcis. Gyldne minder. Gyldne minder, ja. Og som sådan, så kom vi jo til det sjette rige der, hvor et væsen sad og ekstaserede og oplevede disse gyldne minder, og lå sig inspirere seksuelt, som vi nu har talt om, og orgasmemæssigt, skabelsesmæssigt og intuitivt og intellektuelt, af alle disse herlige minder i den glorificerede form. Og en af de ting, som vi måske ikke talte så meget om, det var jo, at man egentlig sled dem lidt op. Altså man egentlig forbrugte disse minder, så de ligesom endte med at blive bare en slags klange. Ja, det de ender med at blive, det er koncentrationer af den højeste ild. Udefinerede eller udifferentierede koncentrationer af den højeste ild.
Og det er i øvrigt som sådan, at de fungerer i disse disketter, vi taler om. For disse disketter, de er koncentrationer af den højeste ild, der er organiseret på den måde, vi har talt om, og som er underkastet disse evige lovprincipper på en nærmere bestemt måde, således at når det bliver aktiveret, der hvor de befinder sig i rækken og så videre, så resulterer det i oplevelsen af enten en rød tulipan, eller en smagen af en sur agurk, eller lyden af en klokke, der ringer, eller noget den, altså alt efter hvad det nu er i den ydre verden, der aktiverer sanseregisteret. Det afgør efter disse principper, hvad det er for nogle disketter, der bliver aktiveret, og dermed på hvilken måde det reservoir, den koncentration af den højeste ild, som er knyttet til disketten, hvordan det kommer ud og bliver mødt og bliver oplevet af jeget. Det er kompliceret og meget teoretisk og abstrakt, men altså det er ikke desto mindre sådan, det foregår. Oplevelsen af enhver ting, hvad enten det er lyde, lugte, smag eller hvad som helst, er jegets møde med den højeste ild, og dermed indirekte et møde med jegets egen evige fortid. Og det er jo en ting, Martinus tit sagde, at når man gik tur med ham, ja, det er jo forunderligt at tænke sig, at når vi nu her går og ser den smukke natur og skoven og træerne og blomsterne og hører fuglene sang osv., så er det alt sammen i virkeligheden et møde med vores egen evige fortid. For det er denne evige fortid og alle de minder, vi har fra den, der nu kommer tilbage til os, og som vi udnytter til at skabe oplevelsen af den natur, vi i øjeblikket færdes i. Jeg ved jo fra vores egne samtaler, at du har utrætteligt påvirket Martinus til at svare på endnu mere og endnu mere og endnu mere. Og en af de ting, som du vil, ligesom måske nogle af lytterne har tænkt på, det er disse disketter, som nu er inddelt i disse sektioner, disse seks sektioner. De kan måske udtrykke nogle forskellige former for den måde, hvorpå vi oplever. Fik du noget ud af Martinus på det? Ja, altså det her har jeg selvfølgelig også indgået i samtalerne, fordi sagen er jo den, at et sådan kredsløb, som der skal til, hver af de skete repræsenterer jo fuldbyrdelsen af et kredsløb igennem alle seks riger. Og det er jo nærliggende at forestille sig, at disse seks riger, der jo rummer oplevelser af vidt forskellige karakterer, at de også sætter deres præg på selve den enkelte diskette. Og det er jo netop også tilfældet. Ja, vi gør jo en masse forskellige ting. Planteriget er at røre rammer om et sæt erfaring, og dyreriget rammer om et andet. Det rigtige menneskerige om et tredje osv. Og det er med til at præge den enkelte diskette sådan, at, og det var det jo antydet du også før, at den er ligesom opdelt i seks sektioner. En sektion for hver af de her riger. Og der har samtalerne med Martinus antydet det forhold, at hvert af disse riger, hver af disse sektioner, refererer til en af menneskets seks sanser. Man kunne tænke sig, at instinktsektionen, altså den sektion, der korresponderer med planteriet, som har sit grundlag i planteriet, at den refererer til for eksempel smagsansen. Og det er der en begrundelse i. Ja, det er jo den mest elementære sans, vi har faktisk. Ja, ligesom at den grundenergi også er den mest elementære. Det er den mest elementære af dem alle, ja. Og de erfaringer, der skriver sig for dyreriget, og som altså er ansvarlige for den sektor i disketten, er så ansvarlige for en anden sans, for eksempel lugtesansen, der er en lidt højere sans, kan man sige, end smagsansen. Ligesom dyrene er lidt mere udviklet end planterne fysisk. Ja, akkurat, ja. Og det rigtige mennesker i giver så anledning til en sektor, der resulterer i det, vi kalder følesansen, meget nærliggende. Og visdomsriget kunne så resultere i høresansen, og det kan man også begrunde alt det her. Det er med opfører for vidt. Det var meget sjovt, hvis du nu tænker på de høresansen. Ja, så kan vi så tage synsansen, som den, der korresponderer med den guddommelige verden. Og der kan man sige, at synsansen, det er den mest sofistikerede sans af alle, vi har. Man kan se, hvor afhængig vi er af synsansen for virkelig at danne os et indtryk af verden og virkeligheden. Man kan faktisk næsten ikke tænke sig for eksempel en naturvidenskab, uden at den kunne støtte sig til synsansen. Fordi dens brug af apparat og så videre afhænger jo i den grad af synsansen. Synsansen er en overordentlig sofistikeret sans, også på den måde, at den jo i virkeligheden betjener sig af dette, at noget så eterisk og let som lyset, der jo er det letteste af alt, så at sige, at det rejser fra genstanden og ind i vores øje. Altså, synsansen bygger jo på bearbejdning af dette lette stof, som lyset det faktisk er. Og tilsvarende bygger høresansen jo på bearbejdning af lysvingninger, der jo også er noget meget let og luftigt noget, eftersom det er jo luftens svingninger, det drejer sig om.
Så det at høre, det er jo et spørgsmål om at udnytte disse luftens svingninger, som jo også er en let substans. Går vi så over til lugtesansen, jamen det er straks lidt mere stofligt, fordi der er det jo visse lugtmolekyler, altså stoflige ting, vi rent faktisk bringes i fysisk berøring med. Disse feromoner. Ja, netop, ja. Og der er jo så i øvrigt væsen, som har en utrolig evne til at bearbejde disse feromoner. For eksempel en sommerfugl, der kan lugte en anden sommerfugl på flere kilometers afstand. Bare den får en enkelt feromon ind på sit lugteapparat. Og det er jo de her store antenner, den har stikket ud, altså som fjerbusk og sådan noget. Og så er der smagsansen, der jo simpelthen afhænger af, at man fuldstændig bogstaveligt har fysisk kontakt med tingene, der handler om det mad, man har i munden. Og hvis man giver angst på denne graduering fra det mest fysiske kontakt og videre frem, så kan man ligesom deri se en bekræftelse på, at der er en sammenhæng imellem disse riger og deres erfaringer på den ene side, og de sanser, som vi sætter dem i forbindelse med på den anden side, alt efter hvor sofistikerede de er. Så er der så endelig den sjette sektor, der også må tages i betragtning, den der refererer til salighedsriget, og der taler alt for, at den er ansvarlig for netop orgasmeoplevelsen. Sådan at man kan tale om ligefrem en seksuel sans. Hvis sansekvalitet er orgasmeoplevelsen. Og det er jo noget nyt. Det kan man godt sige, at det er noget nyt, ja. Der er nok sjældent, at vi nævner en orgasmesans, ikke? Altså, nej, men vi kan dog foreløbig erkende, at orgasmen er en måde at føle på. Ja. Ikke? Og dermed er den for så vidt beslægtet med følesansen. Og dermed hører det, det er jo en sansekvalitet under alle omstændigheder, en sanseoplevelse under alle omstændigheder. Og at sætte den i forbindelse med en særlig sektor i de disketter, der er ansvarlige for alle disse sanseoplevelser, er jo ikke urimeligt og ulogisk at gøre. Tværtimod. Og da det ydermere er sådan, at salighedsriget jo netop er faktisk en seksuel ekstaseverden, når vi skal sige det rent ud, hvor man oplever at svælge disse guldkopier, er det jo også nærliggende netop salighedsrigets erfaringsmasse danner grundlag for den sansekvalitet, vi kender som orgasmen. Og det er der også andre ting i Martinus kosmologi, der direkte taler for, at det er tilfældet. Fordi det indpolede væsens orgasmeoplevelse er i virkeligheden en måde, at bagdøren er kommet til føling med netop det guldkopimateriale, man egentlig efterlod sig, dengang man endelig trådte ud af salighedsriget, ind i mineralriget og endnu mere videre ind i planteriget, og helt lukket af til, da planten forvandler sig til dyr. Og den eneste måde at få kontakt med dette guldkopimateriale på, det er gennem den helt specielle antenne- og kondensatorproces, vi var inde på i en tidligere udsendelse. Det er den måde, den sans indstilles på, bringes på bølgelængde med denne sektor i disketten, så man kan få et indslag af guldkopimaterialet, der stadigvæk er til stede i den, og hvilket så opleves som orgasmen. Et sidste gisp fra den tidligere diskette. Ja, det vil jeg godt sige. Ja, efter nu har jeg prøvet at få fuldt alle disse energier, og har nået til at få fuldt dem helt ind til noget, som vi nu er bekendt med som sansregisteret, som altså i virkeligheden er vores evige fortids kolossale minder og resonanskasser. Computer. Ja, i denne computerform, som vi har givet den. Så må vi jo samtidig erkende, at den røde tulipan, er det nu en rød tulipan, eller er det i virkeligheden noget helt andet? Er det kun en rød tulipan for os? Er det noget helt andet for nogle andre? Og er det i virkeligheden ikke en særdeles subjektiv oplevelse, at der overhovedet findes en rød tulipan? Det er det jo absolut, fordi den røde tulipan, den er jo i lighed med al anden oplevelse fuldstændig privat for det påkældende væsen, der producerer den. Man må jo gøre sig klart, at oplevelsen af denne tulipan produceres, fordi det, der rent fysisk objektivt eksisterer, det er kun elektriske mønstre og impulser osv., mens det røde og alt det andet, vi vil tale om ved tulipanen, den sarthed osv., alt det, det er noget, vi producerer med baggrunden, med grundlag i disse impulser, disse elektriske mønstre osv. De elektriske mønstre i sig selv ville ikke have nogen som helst større interesse for os, hvis vi ikke kunne opleve andet end dem. Men i og med, at de går ind i sanseregisteret og påvirker det, og resulterer i et output af salighedsenergi, eller af den højeste ild, inde for sanseregisteret, som så kommer op på skærmen, der er følelseslægemet, så bliver det til andet og mere end bare disse elektriske impulser, nemlig en oplevelse, der betager os og vedkommer os på en eller anden måde. Men det er jo trygt noget, vi producerer selv.
Og det er jo også karakteristisk, at man er jo ikke i stand til at tage sin oplevelse et eller andet frem og sige, her er den, nu skal du bare se, hvordan den ser ud. Ja, det er ikke på den i lysbladet. Nej, det kan man ikke. Den er nemlig utryggeligt privat, og det er jo det, der er årsagen til, at mennesker under tiden kan have så svært ved at forstå hinanden. Og vi kender jo alle sammen, for eksempel konens hjertesuk til manden, du forstår mig ikke. Og hvor man jo så kan tilføje, at der var jo så en mand, der sagde, jamen kæreste, du lån mig dit hoved i 5 sekunder, så skal du blive forstået som aldrig før. Ja, det det er jo en dyb sandhed, og det kan ikke lade sig gøre. Nej. Fordi oplevelsen er utrygtigt privat, og den er specielt produceret af ens eget sanseregister ved hjælp af disse impulser der. Så spørger du, om den røde tulipan virkelig er en rød tulipan. Nej, det er det ikke. Det er en måde at opleve den højeste ild på, organiseret på en ganske bestemt måde, og her specielt er netop perspektivprincippet. Det er det, der gør, at denne oplevelse af den høje stil i dette tilfælde ikke former sig som en egentlig orgasmeoplevelse, men derimod som oplevelsen af det, vi kalder rødt, af fænomenet rødt, sarthed og hvad det ellers er, vi taler om. Og det gælder for al anden sanseoplevelse. Det er fortyndet orgasmeoplevelse dybest set, for det er oplevelse af den høje stil, kontrolleret af disse evige principper og love. Og det, der overhovedet gør, at de kræfter, der kommer ude fra omverdenen, fra det, vi kalder den fysiske tulipan, de elektriske mønstre osv., at det overhovedet bliver til det, vi kalder en rød tulipan, det skyldes, at disse elektriske kræfter bliver bearbejdet på en ganske bestemt måde af vores sanseregister. Man kunne godt tænke sig et sanseregister, der var programmeret lidt anderledes, var organiseret og opbygget lidt anderledes, og det findes faktisk, at det vil reagere på de selv samme impulser med et andet resultat på skærmen end en rød tulipan. Altså for nu at ikke tage for stort et skridt ad gangen, kunne måske tænke sig, at det resulterede i oplevelsen af en blå tulipan, eller en grøn tulipan, eller en skorstenet tulipan, eller hvad man nu vil. Eller et halvt kilo leverpostej? Ja, for så vidt. Altså i synsoplevelsen af et halvt kilo leverpostej. Det var ikke utænkeligt, fordi det er alt sammen et spørgsmål om, hvordan sanseregisteret vil hjælpe sine programmer bringes til at fungere i det enkelte tilfælde, og hvad det så fører op på skærmen. Og det er jo i denne omstændighed, at man må se muligheden for i øvrigt, at livets oplevelse kan fornyes i al evighed. Lad os lige opholde os nær ved den mulighed af at variere de selv samme indtryk på en sådan måde, at det vitterligt resulterer i vidt forskellige oplevelser. Der kan vi vende tilbage til noget, som vi har været inde på tidligere, nemlig at den måde, for eksempel, vi oplever verden som helhed på, kontra den måde, en flagermus oplever verden på, og den måde, for eksempel, en guldsmed oplever verden på. For menneskets vedkommende, der hører og ser vi jo verden på den måde, som vores sanser bestemmer. Men for eksempel flagermus, der gælder det jo, at synsansen og høresansen fungerer på en helt anden måde end hos mennesket. Også i et helt andet forhold til hinanden, fordi flagermusen er jo et natdyr, der næsten ikke ser ret godt. Den ser jo ikke ret godt, hvorimod den hører utrolig godt. Den hører så godt, at den kan høre verden lige så differentieret, lige så detaljeret, som vi er i stand til at se den. Det kan den høre, sådan kan den høre verden. Den kan for eksempel høre bittesmå insekter langt væk, hvad det er for et insekt, nøjagtigt hvad det er for en hund, hører ud, om jeg så må sige. Ikke ser ud, men hører ud. Hvordan det bevæger sig, hvad kurs det har, osv. osv. Det kan den høre fuldstændig nøjagtigt, så den kan indstille sig på, hvordan den skal gribe det an for at fange insektet. Så er det meget morsomt her i øvrigt at tilføje, at det har insekterne fundet ud af, sådan at de begynder at udsende nogle lyde og nogle signaler, som vildleder flagermusen. Men det har flagermusen så også fundet ud af, og så korrigerer den for det. Så på den måde er der en krig i begge retninger mod disse to dyr i deres forsøg på at overleve. Det er jo det samme, som hvis vi andre ville klæde os ud, for at nogen ikke skulle genkende. Akkurat, lige præcis. Men altså, flagermusens evne til at høre sig til rette med tingene er altså så formidabel, at hvis man tænker sig det omsat i et synsindtryk, så hører den verden lige så differentieret, som vi kan se den. Og det er en helt anden måde at opleve den selv samme fysiske verden på, som vi har for øje. Så kan vi så vende os mod guldsmeden, der jo har sine facetøjne. Hvordan den hører, det er jeg ikke rigtig bekendt med, men altså lad os bare holde os til dens facetøjne. Hvert øje, den har jo sådan 2 facetøjne foruden nogle punktøjne, og hvert af disse facetøjne er jo opbygget af tusinder af enkeltøjne, som hver ser påfører den et indtryk fra omverdenen. Og det er jo klart, at disse facetøjne resulterer i en helt anden oplevelse for guldsmeden, end vi har af verden. Og der er ingen af os, der aner hvordan. Og vi ved dybest set ikke hvordan, fordi
Bag ved guldsmedens facetøjne er der også en hjernestruktur, der fører det ind i guldsmedens sanseregister, altså guldsmedens computer, hvor det så får guldsmedens jeg kommer op på skærmen som en helt speciel privat oplevelse, vi ikke har nogen som helst idé om, eller i det højeste vage idé om, hvad er for noget. Og på den måde kan flagermusen, mennesket og guldsmeden opleve den selv samme verden på vidt forskellige måder. Og tænker man sig, at de kunne komme til at tale sammen, så ville de være rygende, rystende uenige om, hvordan verden egentlig er. Fordi det har de vidt forskellige oplevelser af, til trods for, at det er den selv samme objektive verden, de oplever. Jeg ved, i dine egne værker, i X-værket, har du blandt andet beskrevet en måske endnu mærkeligere sans hos et dyr, som vi er bekendt med eksisterende, nemlig nilgeden. Oh ja, nilgeden er jo et dyr, som lever blandt andet i Nilens deltaområde, som jo er et overordentligt mudret område, hvor der næsten ikke er nogen sigtbarhed i vandet. Og det betyder, at nilgeden, den kan ikke rigtig se sig til rette med sine omgivelser. Og det er jo igen en forudsætning for, at den kan overleve, at den kan få byttedyr osv., skaffe sig besiddelse af byttedyr. Den kan ikke se sig til rette, og den hører tilsyneladende heller ikke godt nok til, at den er den vej, kan klare sig. Men den har udviklet en helt anden sans, nemlig så at sige en elektrisk feltsans. På den måde, at når den svømmer i dette plumrede vand, så omgiver den sig med et meget stort elektrisk felt, kraftfelt. Og dette kraftfelt, det kan den hele tiden føle, hvad der sker med. Sådan at når den svømmer gennem vandet, og den pludselig kommer i nærheden af siv, for eksempel papyrusrør, eller en konservesdåse, noget smidt over bordet, eller et byttedyr, så mærker den, at der sker en forandring i feltet helt derude, dette elektriske felt. Det mærker den på en så differentieret måde, at den har en meget klar forestilling om, hvad det er, og i hvert fald så klar, som det er nødvendigt, for at den kan opretholde sin tilværelse under disse forhold på en ordentlig effektiv måde. Så den ikke giver sig til at æde konservesdåsen? Den spiser ikke konservesdåsen, nej, men den er i særdeles effektiv med hensyn til at finde frem til byttedyret, og svømme uden om papyrusrørene og så videre, til trods for, at den ikke kan se noget som helst, eller så at sige ikke. Og så kommer det store, geniale spørgsmål jo. Ja, hvordan opfatter den egentlig det på skærmen i computeren? Jamen, det ved vi jo ikke. Nej. Det må vi erkende, det ved vi ikke. Og det er det, som Martinus ligesom kalder den private. Akkurat. Det er jo det, der ligger i begrebet subjektivt. Fordi det er det, der eksisterer for subjektet og subjektet alene. Og subjektet, det er jo netop jeget. Jeget, nilgedens jeg, er det eneste i hele universet, der ved, hvad der er på nilgedens skærm. Altså på sanseregisterskærmen. Og dette, at man kan opleve den selv samme verden på vidt forskellige måder, som en følge af den måde, sanseregisteret og de ydre sanser spiller sammen på, det er jo det, der danner grundlag for, at livets oplevelse også kan fornyes i al evighed. Fordi det kan bringes til at foregå på to forskellige måder, og er i øvrigt med til at forklare netop dette, at kredsløbet, det levende væsen, evigt bevæger sig igennem, former sig som et indviklingskredsløb og et udviklingskredsløb. Fordi det, der sker i indviklingsfasen, hvor væsenet fra den åndelige verden træder ind i den fysiske verden og i primitive former langsomt bygger sig op gennem et mineralrige, planterige og dyrerige og frem til en jordisk mennesketilstand, bygger en mere og mere effektiv organisme op med sanser osv., det er simpelthen dette, at der er to måder at forny livsoplevelsen på. Den ene, det er at opbygge et fuldstændigt nyt perifert sanseorgan, sæt. Det vil sige, altså ved perifere sanser, der forstår man jo de sanser, som vi bruger til at kontakte omverdenen med. Det er for selv menneskets øjne, menneskets ører, menneskets lugtesans osv. Det er de perifere sanser. Og det er jo netop dem, vi også taler om, når vi taler om flagermusen, der har sin specielle høresans og en lidt dårligere synsans. Og nilgeden, der har sin elektriske sans, det er også en perifere sans. Hulsmænd, der har sine facetøjne, det er også en perifer sans. Og netop ved at pege på facetøjne kontra de øjne, mennesket har, kontra nilgedens elektriske sans og kontra flagermusens høresans, bliver vi jo bekendt med, at disse ydre sansorganer kan opbygges på vidt forskellige måder. Og alene det, at de ydre perifere sansorganer opbygges på vidt forskellige måder, vil tvinge det bagvedliggende sansregister til også at arbejde på forskellige måder. Og allerede på det grundlag kan der etableres en vidt forskellig oplevelse af den selv samme ting. Og ved at variere de ydre sanser, vil man altså også kunne variere det enkelte væsens livsoplevelse. Tænker man sig for eksempel, at man pludselig i mennesket kunne implante flagermusens høresans, så vil mennesket pludselig opleve verden på en fuldstændig anderledes måde, end det kunne tidligere, svarende til det flagermusen kan til daglig.
Og det ville jo være en måde pludselig at forny vores oplevelse af den fysiske verden på, der var helt fantastisk. Og som ville tryllebinde os og fascinere os helt utroligt, hvis det kunne lade sig gøre. Og vi ville blive som børn på ny og kaste os. For så vidt, ja. Akkurat. Det er en måde at forny livsoplevelsen effektivt på. Den anden, det er at lave om på den måde, sanseregisteret fungerer på, når den svarer på de impulser, der kommer ind i den. Det kan omprogrammeres på utallige forskellige måder, og det gøres ved hjælp af instinktenergien. Ved hjælp af at alliere sig med instinktenergien, kan der opbygges nogle programmer, som bestemmer, hvordan sanseregisterets mange disketter skal arbejde på fra tid til anden. Det kan der laves om på. Man kunne forestille sig, at det var noget intelligent. Det lyder sådan noget. Ja, altså, det er intelligensmæssigt, det gøres, men det overføres til instinktenergi, så det kan ske automatisk, så man ikke behøver at have med det at gøre i tankerne. Og på den måde, så kan altså sansregisteret omprogrammeres på alle mulige måder, og dermed bringes til at reagere på impulserne på helt nye og stadig nye og stadig nye måder. Og det er det, der sker i forbindelse med specielt indviklingen, altså der, hvor væsenet træder fra den åndelige verden ud i den fysiske verden. Det handler om der, det er, at væsenet bliver tvunget til at opbygge netop et fuldstændigt nyt ydre sansesystem, som er så forskelligt fra det havde, dengang det sidst var i den fysiske verden, at resultatet bliver en stofsideoplevelse, der er så fuldstændig forskellige fra det, der tidligere var tale om, at det virkelig er en effektiv fornyelse af livsoplevelsen for væsenet. Og hvorved hele denne vandring ind i den fysiske verden alene af denne grund retfærdiggøres. Og denne nye sanseoplevelse, denne nye måde at kunne opleve på, den er vel skabt af væsenet selv, da det eksperimenterede sig i Guds værksted i den visdommens rige? Den har væsenet i høj grad selv ansvar for, sammen med en masse andre væsener, fordi det er et ko-projekt, altså et fælles projekt i virkeligheden, fordi, og det vil jeg ikke komme ind på her, men det, altså, det omfatter jo mange forskellige ting. Der er mange ting, der skal passe sammen, for at det kan lade sig gøre. Dermed vil jeg hellere opholde mig ved, at netop der i denne åndelige verden, hvor det er forberedt, har man også forberedt de programmer, som skal komme til at gælde for den måde, sanseregisteret i sit samspil med disse nye perifere sanser vil komme til at virke. Altså det er det samspil. Disse nye programmer bliver anlagt der i disse høje åndelige verdener. Så derfor er selve udtænkningen af programmerne bestemt ikke nogen instinktproces, men derimod en høj intellektuel proces, hvor der indgår intuition og hukommelse og intelligens på et meget højt plan. Og de tilrettelægges og planlægges på en sådan måde, at de automatisk vil træde i kraft efterhånden, som de nye fysiske sanser bygges op. Og derved vil væsenet blive beriget med en fuldstændig ny livsoplevelse, som er så ny og så anderledes, at vi overhovedet ikke kan gøre os forestillinger om det, lige så lidt som vi kan gøre os forestillinger om, hvad det egentlig er, nigegiden den oplever ved hjælp af sin elektriske sans. Men det er den måde, guddommen sørger for, at de levende væsener evigt kan få fornyet deres livsoplevelse, sådan at den bliver ved med at øve tiltrækning, bliver ved med at være værd at have med at gøre. Og på denne måde, kan man måske her slutte af med at sige, fornyer guddommen også sin egen livsoplevelse, for den finder jo netop sted igennem de levende væsener. De er Guds livsoplevelses og skabeorganer.